Morfar! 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 Ja? Se hvad jeg Hvor er du? Jeg er heroppe. Der var du. Se hvad jeg har fundet. Ej, hvor sjovt. Hvad er det? Nu skal du høre. Sæt dig ned her. Skal du se. Nu skal du høre. Året var 1497. Vi drog afsted. Rejsen var først lige begyndt, men der var meget mere i vente, end vi havde regnet med. Cornelius, skriv følgende i min dagbog. Javel. Jeg er blevet udvalgt til at sejle syd om Afrika for at opdage Indien af Manuel den første. Og skriv også følgende. Jeg havde en flot entré i dag. Efter 23 dage med medvind fra monsunen, kom der Gama og hans besætning den 20. maj til Calicut, det vigtigste sted for krydderihandel. Her lykkedes det da Gama og hans besætning at overbevise sig selv om, at de havde fundet den kristne befolkning, det de havde søgt efter. De gik sågar ind i et hinduistisk tempel, som de troede var en kirke, og deres overbevisning blev ikke mindre af, at der var en status med 4 arme, 2 tænder, der stak 3 cm ud af munden. Vasco da Gama kom som næsten altid i karambolage med en lokal hersker, Samorinen, da han påstod, at de europæiske herskere var meget stærkere og bedre end de lokale. Det hjalp heller ikke, at kong Manuel I kun har givet ham billige halskæder osv. med som gaver. Der blev oven i købet levet højt i paladset, da han fremviste sine gaver. Vasco da Gamas udiplomatiske optræden gik alle på. Besætningen begyndte at blive nervøs for overfald, og for Vasco Og sådan var historien om din tip oldefar. Passer det? Det passer alt sammen.